Michael Graf Nielsen, hvorfor stiller du op til kommunalvalget? Jamen det gør jeg jo primært ud fra den forudsætning, at hvis man ønsker at få ændret på tingene, så bliver man nødt til selv at tage et aktivt skridt. Og jeg synes godt, at vi kunne trænge til en forandring i styret her på Bornholm, så vi måske tænker i nogle mere økonomiske baner og får rettet lidt op på den skrantende økonomi. Er du blevet opfordret til at stille op, eller er det dit eget engagement, som har ført til dit kandidatur? Jamen jeg er jo sådan dels blevet opfordret, og så synes jeg også godt, at jeg kunne mærke på mig selv, at når jeg fik opfordringen, så var der en eller anden gejst og en eller anden gnist, der godt ville antænde en lille flamme. Hvad er din vigtigste sag, som du går til valg på? Altså min vigtigste sag er jo nok det respekten for det enkelte menneske og for den enkelte borger. Det skal være højsædet. Vi skal byde vores borgere en fair og retfærdig behandling. Og det er hele vejen rundt, og det er så uanset om man kommer og skal bede om hjælp til enten det ene eller det andet. Så god hjælp og støtte til borgerne, men er der sådan et specifikt område, som interesserer dig mest? Kultur eller socialområde? Eller? Ja, altså i kraft af min nuværende uddannelse, så er det jo det sociale område, men med en stor vægt på det beskæftigelsesmæssige, fordi at, jeg mener, at vi skal arbejde målrettet imod at få en øget beskæftigelse på Bornholm. Hvad er det, din uddannelse går ud på? Jeg læste til socialrådgiver med speciale i arbejdsmarkedet, og det synes jeg, det er utrolig spændende, fordi at der er så mange facetter i det. Og en af de store facetter er jo lige præcis, at når der kommer en borger og beder om hjælp, så er det jo ude på arbejdsmarkedet, vi primært skal få dem, så vi kan få dem selvforsørgende. Men det kræver så også, at der er arbejdspladser. Kan du så nå at både gøre din uddannelse færdig, og så også sidde i kommunalbestyrelsen eventuelt? Ja, altså min uddannelse stopper her til januar. Så at, det er jo så her de indledende manøvrerne, hvor jeg må prioritere lidt frem og tilbage. Michael Graf Nielsen, her til sidst et par om dig selv. Ja, jeg er 48 år. Jeg er far til fire piger. Jeg er gift med Line. Og vi hygger os derhjemme i familien. Jeg har boet på Bornholm siden jeg var 2 år. Og opvokset op i Årsballe, hvor mine bedsteforældre de havde Bolsterbjerg. Og min onkel og tante havde strandgulvet i Snåbæk. Og det er så der, jeg bor nu og arbejder ud fra. Michael Graf Nielsen, rigtig god valgkamp. Tak.